Kulhydrater. Inden for kulhydrater der snakker vi både om monosakkarider, disakkarider og polysakkarider. Monosakkarider, der snakker vi oftest om glukose, fruktose og galaktose. Man kan både se dem som en kæde, som man kan se herover. Når det så binder sig sammen til en ring, så er det det her iltatom, som binder ringen sammen, og det bliver så kaldt en eter. Monosakkarider er ret små molekyler, som består af 3-7 carbonatomer. På kæden der ser vi en oxogruppe, som er det her dobbeltbundne O, og på de øvrige carbonatomer der ser vi hydroxygrupper. Strukturformen den hedder ofte C6H12O6 for monosakkariderne, men derfor kan de stadig godt se forskellige ud. Vi har fx glukose, som er en heksose, altså en sekskant, men vi har også fruktose, som er en pentose, altså en femkant. Vi siger, at disse to er isomerer, i det de har samme strukturform, men de har forskellige tredimensionel struktur. Bindinger. Hvis vi sætter to monosakkarider sammen, så får vi et disakkarid. Et eksempel på disakkarider kunne være maltose, hvilket er glukose plus glukose, laktose, hvilket er glukose plus galaktose, og sukrose, hvilket er glukose plus fruktose. Disse bliver sat sammen med glykosidbindinger, hvilket er en kovalent binding, som dannes ved en kondensationsreaktion, hvilket vil sige, at der bindes sammen under fraspaltning af vand. Så er der polysakkarider, hvilket eksempel det kunne være stivelse og cellulose. Begge de bliver opbygget af glukose, men de kan dog kun fordøje stivelse. Det har noget at gøre med alfa- og beta-bindinger, hvilket vi kan se ude på billedet ude i siden. Den øverste det er en alfa-binding, og den nederste er en beta-binding. Og det kan vi se på, at på beta-bindingen der vender OH-gruppen opad. Når vi skal optage kulhydrater, så sker det gennem tarmvæggen. Men fordi vi kun kan optage monosakkarider, så skal vi have lavet både disakkarider og polysakkarider om til monosakkarider. Det kan vi gøre ved, at vi indeholder enzymet amylase, altså alfa-amylase, som spalter de her alfa-bindinger. I forhold til amylase og deres effekt, så er amylaser hydrolaser, hvilket er en enzymgruppe, som hydrolyserer glykosidbindinger. De spalter altså molekylet ved optagelse af vand. Det kan vi også se her på billedet, hvor vi ser en hydrolyse af en alfa-1,4 glykosidbinding i amylose. Når man snakker om kulhydrater, er det også meget relevant at komme ind på polaritet. Som tommelfingerregel så siger man, at hvis der er mindre end 4 C'er per ord, så er kulhydratet polært. Små kulhydrater de er meget polære. Store kulhydrater er i teorien også polære, men man siger de er upolære. Grunden til det er, at de er en lang kæde, som folder sig sammen og skybler ordene, hvilket gør, at den er svært opløseligt, da ordene ikke kan komme i kontakt med vandet.